Så skal vi til et sted, hvor det formentlig er noget lunere, end der er lige her, nemlig til Brasilien. Kronprinsparet befinder sig lige nu i Brasilien, blandt andet for at fremme dansk erhvervslivs position i et meget fremadstormende marked. En voksende middelklasse og en fortsat vækst i økonomien gør Brasilien til et meget attraktivt marked at komme ind på. Og kronprinsparets besøg, det skal være med til at gøre opmærksom på lille Danmark i det gigantiske Brasilien. Som verdens femte største land med 200 millioner indbyggere, forventes Brasilien inden for få årtier at være blandt verdens 7 største økonomier. Ja, det virker som om, der er et meget stort potentiale. Så kan vi sige godmorgen til dig, Peter Thagesen. Du er afsætningspolitisk chef i Dansk Industri. Stort potentiale hører vi, men vi ved så også, der er noget, som kan være med til at spænde ben for de danske virksomheder. Fordi hvilke udfordringer venter der danske virksomheder, som gerne vil ind på det her marked? Det er rigtigt, at Brasilien er et marked, hvor der er et kæmpe potentiale. Men det er også et marked, som er ganske svært at gå til. Sagen er den, at som nogen måske vil kunne huske, så havde man militærdiktatur i Brasilien helt frem til 85, og man har holdt det første demokratiske valg i 89. Så det har været et land, der har været ret lukket indtil for måske de sidste 20 år. Og det betyder, at det er et marked, som har mange barriere i form af høje toldmure, i form af tekniske handelshindringer, også i form af en relativt udbredt korruption. Stadigvæk, og hvordan kommer det til udtryk, den her udbredte korruption? Jamen altså man kan sige, korruption er jo noget, man kan støde på på mange forskellige måder. Det kan være i form af returkommission, det kan også være i form af det, man kalder facilitation payment, eller på dansk smørelse. Og det, at man kan sige, det er jo ikke noget, vi er vant til at skulle håndtere på nærmarkederne, hverken i Danmark eller på de fleste europæiske markeder. Men det er jo noget, dansk erhvervsliv ofte støder på, når vi opererer på fjernlæggende markeder, herunder også for eksempel et marked som det brasilianske. Hvad skal danske virksomheder så gøre? Ja, korruption er ulovligt både i Danmark og i Brasilien og alle andre steder, så derfor er det ikke en vej, man skal overveje at slå ind på. Dels fordi, som sagt, det er ulovligt, men også fordi det rent faktisk heller ikke er god, hvad skal man sige, forretningspolitik at gøre det, fordi det, som erfaringen også viser, er, at de virksomheder, som ligesom forsøger at få succes og, hvad skal man sige, springe over, hvor gaden er lavest ved at bruge korruption, de kan være sikre på, at de kommer til at skulle betale igen og igen og igen. Så derfor er det også ud fra, skal man sige, en rent forretningsmæssig betragtning en rigtig dårlig idé at begynde at overveje den slags. Men hvordan kan de danske virksomheder så sikre sig, at de ikke havner midt i sådan noget? Man kan sige, noget af det, som der er fokus på i forbindelse med Brasilien her i de her dage her, det er olie- og gassektoren. Og det er fordi, at man i Brasilien har fundet nogle enorme fund langs den brasilianske kyst inden for olie- og gas. Men det er også noget olie- og gas, som skal hentes op for nogle ekstreme dybder. Og der har dansk erhvervsliv virkelig både know-how og teknologi og erfaring, som vil kunne være meget værdifuldt for brasilianerne. Så derfor så regner vi med, at den branche i Brasilien vil kunne udvikle sig til en af de mest profitable for dansk erhvervsliv inden for de kommende år. Så det, altså, vi har virkelig noget at byde ind med her, kan man sige. Tak skal du have, fordi du var med, Peter Thagesen.